De regler, jamen, dem har Kristian Jensen overtrådt noget så eftertrykkeligt. Venstreformand Jakob Ellemann Jensen fik altså i dag fuld opbakning til sin degradering af Kristian Jensen. Jeg tager Venstres ledelsesbeslutning til efterretning og passer mit arbejde som folketingsmedlem. Josefine Fock her er den nye politiske leder af Alternativet. Det er ekstremt overvældende. Det skal være forbudt at sælge lattergas til unge under 18 år. Aftalen fjerner lattergaspatronerne fra kioskerne. Partiet Alternativet er i total opløsning. Grøfterne er så dybe. Det er ikke længere det politiske projekt, som jeg kan se mig selv som en del af. Nu skal jeg lige trække vejret ned i maven. Det er meget voldsomt, det der er sket i dag. Den første smittede med ny coronavirus her i Danmark. Det, vi ønsker at afværge, det er potentielt tab af menneskeliv. Alle arrangementer og begivenheder, der samler flere end 1.000 på samme sted, bør altså aflyses ifølge myndighederne. Det går allerede hurtigt herhjemme. Det går for hurtigt nu. Derfor alt, hvad vi kan gøre for at komme over i det grønne scenarie. Regeringen og Folketinget har i dag travlt med at få hastebehandlet flere love, som skal være med til at begrænse coronasmitten. Vi kommer til at støtte de forslag, der er blevet fremsat. Alle Folketingets partier blev i morges på rekordtid enige om en gigantisk aftale, der skal hjælpe de nødlidende og coronaramte virksomheder. Det her er et øjeblik, som jeg ikke kan mindes, man har set før i det danske folkestyre i nyere historie. Det danske folkestyre, når det er bedst. Stort tak til de andre partier i Folketinget, for vi har vist, at når vi skal handle, så kan vi, og så kan vi stå sammen. De seneste dage der er kritikken væltet ned over kulturministeren. Det er en ekstremt alvorlig situation, vores kulturliv befinder sig i. Jeg kan godt forstå, at frustrationen er stor i den her tid. På dagen, hvor Mette Frederiksen altså meddelte, at Danmark efter påske nu kan åbne lidt op. Derfor må vi tage et forsigtigt skridt ad gang. Det skal altså ikke kun være småbørn, der skal i institution. Det skal også være noget erhverv, der kommer i gang. Vi vil meget gerne hjælpe Italien. Den danske hjælp kommer i form af respiratorer og et felthospital. Et flertal i Folketinget har givet udenrigsminister Jeppe Kofod en næse, og den skyldes beslutning om at lade Danmark sende gamle respiratorer til Italien. Men nu er det jo dig, der er statsminister, og mig, der er journalist. Det er nok måske for danskerne meget godt, hvis jeg må være så fint. Jeg har den ufatteligt glædelige nyhed til studenterne, at ja, de kan faktisk godt køre i vogn. Regeringen og et bredt flertal i Folketinget præsenterede i nat en stor hjælpepakke til dansk økonomi. Det er rigtig, rigtig mange penge, som danskerne nu får og kan bruge på, hvad de har lyst til. En fornuftig aftale for Danmark. Mundbindet ikke er noget, vi er vant til at bære her i Skandinavien. Så indføres der altså obligatorisk mundbind i al kollektiv trafik. Vi bliver nødt til at vende os til det. Stram Kurs er blevet udelukket fra at indsamle vælgererklæringer til Folketinget og Europaparlamentet de næste 2,5 år. Det tog nogle måneder, men det lykkedes altså et relativt bredt flertal i Folketinget at lande en aftale om udligning. Vi overfører penge fra de mest velstående kommuner til dem, der har mindst. I dag der blev Inger Støjberg altså afhørt i sagen om den ulovlige instruks, som hendes ministerium udsendte i 2016. Notatet var der. Jeg godkendte det, og det er der, vi er i dag, og det var der, vi var dengang. Tak for det. I dag startede afslutningsdebatten, der runder det politiske år af. At sige, der er racisme i Danmark, det falder mig så anstødeligt. Hvad er det da for noget? At fordi man hedder Aisha, så er man nok, så er man nok radikaliseret. Så kender vi jo bare Socialdemokraterne igen. Så fører man ikke den stramme udlændingepolitik, som man sagde, man gik til valg på. Et bredt flertal i Folketinget er blevet enige om en ny klimaaftale. Vi skal lave en grøn skattereform, og som man måske fornemmer, så er det ikke noget, vi lige kunne klare i aften. Vi vil gerne have grønnere skatter, men vi vil ikke have højere skatter. Dem, der forurener mest, de skal også til at betale mere. Efter et uroplaget forår i Dansk Folkeparti, så fortsætter kritikken af partitoppen nu. Morten Messerschmidt bliver ny næstformand i Dansk Folkeparti. Er det her dit skridt på vej imod at overtage formandsposten? Nej, det er det ikke. Er du overbevist om, at du er den rigtige til at genrejse Dansk Folkeparti? Ja, det er jeg fuldstændig overbevist om. FE har indhentet og viderebragt ulovlige oplysninger, blandt andet om danske statsborgere. Det er jo ikke bare én ting, det er mange ting, man har begået ulovligheder med. Forsvarsministeren har sat nogle ting i gang. Der ligger også en anbefaling om at i gang sætte en yderligere undersøgelse. Det gør vi. Det er voldtægt, hvis man ikke er enige om det. Folketinget vil lave en historisk ændring af loven om voldtægt. Et samtykke kan jo gives enten ved, at man siger det højt eller ved berøringen. Ved at personen kysser igen eller hjælper med at tage undertøjet af. På Christiansborg er der en ny diskussion om udenrigsminister Jeppe Kofod. Skal Jeppe Kofod så være minister? Det er ikke mig, der udnævner ministre, men hvis det nu var, så havde jeg ikke valgt at pege på ham. Jeg kan også kun gentage, også det jeg sagde i 2008, en uforbeholden undskyldning for det, der skete.
322 kvinder i politik har i dag skrevet under på et brev med beretninger om sexisme. Det her, det løber mig koldt ned af ryggen. Det er så vildt. Og næsten dårligt. Det er meget grov. Det er virkelig hård kost. Så skal vi også passe på med ikke at tage alvoren ud af de sager ved at komme til at diskutere nogle ting, som egentlig bare var ment som et godt gammeldags kompliment. Det var mig, hvis hun fjernede for næsten et år 10 siden fra sit lån. Morten Østergaard er altså færdig som leder af De Radikale. Derfor kan jeg heller ikke med troværdighed fortsætte som politisk leder af Radikale Venstre. Sofie Carsten Nielsen bliver ny politisk leder af Radikale Venstre. Det har været en rigtig svær og ulykkelig dag i dag. Nu skal der klinke skov og kigges fremad. Vi begynder at tage hinanden lidt op, i stedet for at tage hinanden ned. Det tidligere folketingsmedlem for Alternativet, René Gade, har nemlig i dag præsenteret sit nye parti. Det hedder Lykkepartiet. Et nyt parti med navn Hardline er nemlig begyndt at indsamle vælgererklæringer. Veganerpartiet er nu officielt opstillingsberettiget. Så fik vi vælgere i dag endnu et parti, det hedder Frie Grønne. Coronasmitten, den stiger, og anden bølge har ramt os. Og derfor er det desværre nødvendigt med yderligere restriktioner igen. Når de restriktioner, der kommer, er ulogiske, så er det for mig at se fuldstændig uholdbar situation at sætte Danmark i. Der er hjælp på vej til en del af de virksomheder, der har det særligt svært på grund af coronarestriktionerne. Jeg vil gerne have, at der er caféer og restauranter, den dag coronavirus er væk. Danskerne har ret til at få deres feriepenge ud. Det er jo ikke statens penge, det er ikke Mette Frederiksens penge, det er danskernes penge. Christiansborg er blevet ramt af coronavirus. Det er jo alvorligt. Det er selvfølgelig meget ubehageligt. Det er bare noget bøvl, for at være helt ærlig. Altså det vigtigste er selvfølgelig, at man ikke smitter andre. Nye varianter af coronaviruset kan få voldsomme konsekvenser. At den skal mutere derhen, hvor at den gør den vaccine, man er ved at udvikle, ubrugelig. Regeringen har besluttet, at alle minkbesætninger i Danmark skal aflives. En muteret virus risikerer at blive spredt fra Danmark til andre lande. Regeringen har slet ikke loven på plads til at kræve aflivning. Dels så har man givet en ulovlig instruks og sat gang i aflivningen af ikke bare 17 millioner mink, men af et helt erhverv. Kritikken og spørgsmålene vælter altså ned over fødevareminister Mogens Jensen og hans håndtering af mink og corona. Jeg synes, det ser rigtig svært ud. Jeg vil gerne benytte lejligheden til endnu en gang at undskylde over for de danske minkavlere. Jeg synes, vi er vidne til den største politiske skandale i nyere tid, hvor vi har en regering, der bryder grundloven. Skandalen førte altså i dag til Mogens Jensens afgang som minister. Der er begået fejl, og det tager jeg ansvar for. Jeg vil gerne nu have lov til at præsentere de ændringer, der sker. Det blev altså Rasmus Prehn, der skal tage over. Klimaet kom selvfølgelig på dagsordenen ved dagens åbning af Folketinget. Vi forstår jeres utålmodighed, for det haster med at tage beslutninger. Det er et skridt i den rigtige retning, at der kommer penge på bordet, men det er ikke nok penge, og det er jo slet ikke den handling, der er brug for. Sent i nat kunne forhandlingspartnerne præsentere den færdige pensionsaftale. Det her det er noget, vi har en klar forventning om, vil blive benyttet af de folk, der også står efter et langt arbejdsliv og tænker, nu orker jeg ikke mere. Pernille Vermund vil have annoncer med de franske Mohammed-tegninger. Ud til samtlige danskere i samtlige medier. Det franske satiremagasin Charlie Hebdo afviser at lade Nye Borgerlige benytte sig af de franske Mohammed-tegninger. Og Josefine Fock trækker sig nu med øjeblikkelig virkning. I dag præsenterer vi så Danmarks vaccineplan. Danmark begynder måske at vaccinere de første mod covid-19 allerede før nytår. Vaccinen kommer først ud til folk, når den er godkendt af myndighederne. Et bredt flertal af politikerne er blevet enige om at lukke for olie og gas fra Nordsøen i 2050. Vi bliver det første land i verden, der har en olieproduktion af betydning, der sætter en slutdato. Finansloven for 2021 er en corona-finanslov. Her til eftermiddag blev næste års finanslov præsenteret. Jeg frygter, at man på sigt simpelthen svækker den danske økonomi. Høje smittetal betyder, at 2,8 millioner borgere i Danmark nu vil opleve en markant nedlukning af samfundet. Hvis smitten er for høj, når vi går ind i juleferien, så risikerer vi at miste kontrollen over smitten. Og vi risikerer også, at epidemien løber løbsk, når vi kommer ind i januar og februar. Tidligere udlændingeminister Inger Støjberg har vildledt og misinformeret Folketinget. Der er det jo svar, som mit embedsværk har udarbejdet. Så det har været igennem en hel hær af jurister. Det her er alvorligt. Danmark står altså over for en næsten total nedlukning. Smitten i Danmark er for høj. Derfor bliver vi nødt til at lukke Danmark ned igen. Det har været et vildt år. På godt og ondt. Alt har jo været i coronaens tegn. Det var jo fuldstændig uforudsigeligt for et år siden.